Og der er flot. Ja, der kan man se tårnet. Ja. Her vil jeg erklære den globale borgerhøring for åben. Jeg vil ønske jer rigtig god fornøjelse. Jeg vil glæde mig utrolig meget til at læse, hvad der kommer ud af anstrengelsen i dag. December er altså kun lige rundt om hjørnet, og der venter nogle utrolig svære forhandlinger. Så derfor hjælp nu også politikere i de næste måneder, så vi kan hjælpe kloden. Der er brug for, at borgerne engagerer sig, giver deres meninger til kende, sørger for at give os et stærkt mandat til at forhandle det fornødne på plads. Der er brug for opbakning til en ambitiøs aftale. Der er brug for jer til at skabe omstilling. Og så er der ikke mindst brug for jer til at sikre, at den politiske pris for ikke at handle og ikke at tage de nødvendige beslutninger her i København til december, at den bliver så høj, at ingen regering har råd til at betale den pris. Rigtig god fornøjelse. Ved klimaet forstår det langsigtede bæremønster. Global opvarmning medfører, at det mønster forandrer sig. Forandringerne påvirker mennesket og naturen på mange måder. Værsgo til stemme.